Hej og velkommen til Kordæves julekalender. Det er en ny workout hver dag i 24 dage. Det kommer til at ligge her på siden, og der kommer til at ligge en, en visning af øvelsen og en beskrivelse af, hvordan du skal lave det. Så jeg håber, du vil være med hver dag i hele december måned for at presse din december måned, og så kan du også forsvare og spise nogle af alle de der uhyggelige ting og der bliver serveret i december måned, når du har lavet Dagens kropstekst workout. Jeg håber du vil være med. Du kan øh, bare hoppe med lige her på siden. God fornøjelse med hele din december måned. Hej.